Velkommen til Rød, Gul, Grøn, Stop. I kender mig sikkert fra første og anden sæson. Mit navn er Mads Magnus Olsen. Ja. Okay, hvad skal vi lave? I skal ringe ind, hvis I har noget, I kan lave. Er der ikke nogen, der ringer? I kender 555-0303. Ring. Kom nu. Godt. I denne uge har vi nogle konkurrencer. Første konkurrence er gæt hvor mange propper der er. Der kan I vinde en pakke piller. Anden konkurrence er bedste tegning. Der kan I vinde en brugpakke lasagne. Den er helt tom. I kan stadig vinde en pakke. Det kan godt være, at der er nogen, der vil bruge den. Godt. I den her uge har vi timer på, så der er kun 10 minutter. Men skal vi åbne nogle brev? Se, hvem der har sendt den bedste tegning ind. Den her er til os fra Lille Bent. Se, hvad du har sendt ind, Bent. Kære Rød, Gul, Grøn, Stop. Jeg har tegnet en lille tegning af min kat. Kæft for det tegning grimt, mand. Når vi stemmer på Bent, så stem på ham. Det her er fra lille Karl. Lad os se, hvad du har sendt ind, Karl. Nå, jeg er blevet skisyg. Nå, kære Rød, Gul, Grøn. Så hvorfor? Helt ærligt, det emne tager vi op i næste uge. Hvorfor skal alle folk kære for noget? Kære Rød, Gul, Grøn, Stop. Her er der et billede af min hund. Kæft, en grim hund du har. Er det en pudel? Kæft, hvor er den dårlig til at tegne. Okay, nu har vi en stor tegning her fra lille Laurits. Hvad er du sendt ind, lille Laurits? Det var sgu da for en gang til tegning, mand. Kan I se? Det er tegningen. Det er fra lille Laurits. Ved du hvad, Laurits? Du har bundet en pakke brugt lasagne. Den kan holde sig til i morgen. Så, ja. Okay. Den næste konkurrence er, hvor mange tropper er der her i skålen? Jeg kommer med antallet næste gang, om en uge i Rød, Gul, Grøn, Stop. Hvis I gætter rigtigt, så vinder I en pakke piller. Så ja, rødvinsflaske. Ja, men hvad var det for en emne? Det var... Ja. Det var, at vi skulle anmelde nogle film. Og den film, vi har til i den her uge, det er Barbie og Pegasus. Jeg sad og så filmen her forleden. Hold da kæft, mand. Noget tøselort. Det er fandme noget af det værste, jeg nogensinde har set. Har I nogensinde overvejet, om man måske skulle sætte den mindste smule form for drengeting ind i Barbie? Altså, det kan godt være, at det er noget, der er lavet til piger og du kan købe Barbie-dukker. Så prøv at lave nogle mandige store Barbie-dukker. Med muller og kongemærktøj, så jeg er single. Ja, det var hjemme. Så har vi en bog, vi skal anmelde. Kan fisk drukne? Fin bog om fisk kan drukne. Er fisk kan drukne. Hvis de ikke har gælder, mand, det er sgu da klart. Helt ærligt, ham der Lars Thomas. Det skulle da ikke hedde Lars Thomas. Mærkelige navn, den tager vi bagefter. Lars Thomas, hvad fanden er det for noget? Nå,
300 spørgsmål om svar på alt mellem himmel og jord. Vidste I godt, hvis man gaber, så smitter det. Smitfar for AIDS, den tager vi i næste uge. Husk at bruge kondomer, tøser. Og drenge selvfølgelig, det er jer, der skal have på. Men, ja, 5 minutter har vi tilbage. Else, hvad skal vi lave? Nå ja, det var det der med mærkeligt navn. Helt ærligt. Lars Thomas. Nu må man, så må de der forældre. Det kan godt være, at vi har mange navne i dag, og der er nogen, der vil finde på noget specielt. Men helt seriøst. Ulrik Emil, Lars Thomas, Harry Potter. Nu må de lige tage sig sammen, mand. Sådan nogle bedrevidende fjolser. Og kalde sit barn for Harry. Harry Potter. Ja. Mærkeligt navn. Så tager vi smittefar. Nå, den har jeg sagt. Ved I hvad? I kan vinde. Hvad kan vi vinde for at svare rigtigt på de her spørgsmål? I kan vinde en flaske rødvin. Ja. Nu giver jeg et spørgsmål. Godt. Spørgsmålet er, hvilken film kommer et helt nyt liv sangen fra? Er det A, Barbie, B, Aladdin, C, hvad fanden hedder den, Klokkeren fra Notre Dame, eller D, Min abe lugter surt af bananer? Hvis I svarer rigtigt på det spørgsmål, vinder I den flaske rødvin, jeg sidder og drikker af. Jeg har selv klikket på den. Den er stærk. Jeg vil bare informere jer om, næste uge igen, så får vi, så vi kan vise videoer på den helt nye 50-tommers flaske. Det bliver rart, at vi kan se nogle små sjove videoer med aber, der har rundt og klør sig selv i røven med os. Så har vi 3 videoer, vi vil vise til jer. Nummer 1, Perverse Monkeys, perverse aber. Nummer 2, den hedder Monkeys on the Beach, den handler om aber, der er en nedboller af en havfrue. Og nummer 3, den hedder Plasma Burst. Det er sådan en abe, der render rundt og skyder med et lille gevær. Ja, men altså, så skulle vi anmelde en ting til. Det var filmen E.T. Jeg synes, det er en rigtig, rigtig sørgelig film. Jeg får næsten tårer i øjnene, bare jeg snakker om den der. Dukke. E.T., mand. E.T. phone home. E.T. ringer hjem. Det er der synd for ham. Den lille dukke, der ligger der i floden. Jeg får næsten helt sove i øjnene, bare jeg snakker om. Den er simpelthen så sørgelig, synes jeg. Ja, men altså, vi skal vel også se at få lukket ned. Så er vi ude, ikke også? Jo, det skal vi. Ja. Hvad? Skal vi tage en lille spændt kamera på? Ja. Og en skærmer, så skærmer. Er vi enige om det? Godt, så skal vi anmelde 3 sange. Sang nummer 1. Den der med Whitney Houston, den der I Will Always Love You. Nummer 2, det er fra Pinocchio. Der er ingen mand, der vinder mig, for jeg vil bolde dig. Og så nummer 3, det er den der hedder, hvad er det? Hey mand, pludselig var du der. Det er hende der, den gamle tosk fra X-Factor, der vandt det hele. Jeg kan ikke huske hende der farmor Birte. Godt. Sangen nummer 1, der er blevet valgt, det med Whitney Houston. Den hedder I Will Always Love You. Det er en god sang, og den der film, det er litteratur over mig, ligesom. Jeg gik engang i klasse med en, sådan en lille rødhåret med stort overbid.
Ja, han tog hilsen. Det er en anden historie sammen næste gang. Nummer 2, det er den her, der er ikke en hånd, der venter mig. Den er noget værre lort. Hvordan kan jeg være den helt ærlig? Vi har bedt om en lille indstilling, og så har jeg fandme taget den der. Der er ingen bånd, der venter mig, for jeg vil bolle dig. Det er noget lort. Det mener vi i hvert fald her. Sang nummer 3, det var den der. Hey, mand. Den synes jeg skulle have. Den skulle simpelthen. Jeg forstår ikke, hvorfor der ikke er udkommet et album. Nå, men det var det for den her gang. Vi ses om en uge i rød, gul, grøn, stop. Kæft, hvor skal jeg pisse. Nå, vi lukker ned. Ses.